Hej, jeg hedder Viola. Det her er mine fødder med klipklapper på. Min far er brasilianer, og hans familie bor herovre. Kom, så skal jeg fortælle dig om min rejse i Brasilien. Viola i Brasilien. Jeg er på vej ud for at besøge indianere. Jeg vil gerne løbe rundt på bare fødder, ligesom indianerne. Og male mig med farve, som der er lavet med jord og bark. Da jeg kommer hjem, maler jeg min far som en indianerhøvding. Capoeira er meget populær i Brasilien. Er det en træning, de laver? De står i en rund kreds og spiller på instrumenter og synger. En dag møder jeg en pige, der hedder Bruna. Hun viser mig, hvordan man danser samba. Samba er en dans, der kommer fra Brasilien. Man svinger med armene og numsen, og man bevæger fødderne rigtig hurtigt. Det der med fødderne kan jeg ikke finde ud af. Jeg elsker pastiche. Det er sådan nogle dejdimser med fyld. Det er sjovt at stå og kigge på, når de laver dem. Det ligner, de pakker gaver ind. Der findes faktisk ægte guld i Brasilien. Sølvsten! Det her er en virkelig guld. En dag tager vi ud til en guldmine. I gamle dage var der børn, der arbejdede hele dagen herinde. De kunne ikke sige nej. For hvad hvis de sagde nej? Så fik de tæsk. På min rejse i Brasilien har jeg set mange surfere. Kan du holde det? Nu er det min tur.